for at det og her... Og hvad er Lars, der er simpelthen noget, du skal hjælpe med? Ja. Altså, fordi på et tidspunkt, så skal jeg af med gitaren. Okay. Og så skal jeg have fat i nogle rør. Ja. Så når jeg rækker den ud mod dig, så du skal have en vis opmærksomhed over mod mig. Ja. Så giver jeg dig det her. Hvis jeg ellers okay? har forsøgt at sidde og ignorere dig. Okay. Altså, vi har snakket med den siddende regeringschef-ideologer, og de er ikke enige med at sige, at jyrikerne i det her land, de skal trænes op i noget praktisk arbejde, og det vil jeg ja. Komme til. Jeg ryger cigaren. Cigaren er en totempæl. Drømmen om et liv med tydelige fartstriber. Det er mine ansigter, stjernerne skal skære. Jeg drømmer, jeg danser om totempælen. Totempælen er en lang næse. Drømmen om et liv med tydelige fartstriber. Det er mine ansigter, stjernerne skal skære. Jeg giver poesien en lang næse. Næsen er en skyskraber. Jeg bestiger skyskraberen. Skyskraberen er en finger. Jeg giver poesien fingeren. Fingeren er et udstødningsrør. Drømmen om et liv med tydelige fartstriber. Det er mine ansigter, stjernerne skal skære. Jeg går op i røg. Jeg går op i røg. Jeg går op i røg. Jeg bestiger skyskraberen. Skyskraberen er en finger. Jeg giver poesien fingeren. Fingeren er et udstødningsrør. Drømmen om et liv med tydelige fartstriber. Det er mine ansigter, stjernerne skal skære. Jeg går op i røg. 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 Jeg går op i røg.